Vejlby Riskovhallen i det nordvestlige Aarhus er fyldt til bristepunktet her i aften, hvor hjemmeholdet fra Bakken Bears tager imod Horsens IC i et vaskeægte lokal- og topbrag i den danske basketballliga. Nummer 1 mod nummer 2 mødes altså her til aften. Bakken Bears har vundet de seneste 4 mesterskaber i den danske basketliga mod første udfordreren for Horsens IC. Og jeg kan godt garantere for, at det bliver 4 gange 10 meget, meget spændende minutter, som vi skal se her inden for de nærmeste par minutter. Det er en kamp, som begge hold har set frem til, både i Horsens IC-lejren, men også hos Bakken Bears. Vores reporter Jonas Helmø fik en snak med en af profilerne fra hjemmeholdet op til kampen, nemlig Nikolaj Iversen. Nikolaj Iversen, stor kamp i aften. Er I klar til den? Jo, vi har haft kamppause i 12 dage. Det bliver spændende at se, hvor vi er henne. Det er altid svært, når man ikke spiller kampe, og ligesom at dosere træningsmængden rigtigt og sådan noget. Men altså, hvis man ikke er klar til at spille sådan en kamp her, så skal man lave noget andet, tror jeg. Ja, lige præcis det her med en lang pause, I har haft. Altså, det er ikke en fordel, eller hvordan ser du på det? Det ved jeg ikke rigtigt. Altså, nej, jeg kan godt lide at spille kampe, og jeg kan godt lide at træne. Altså, nu må vi se, altså, det her det er en turneringskamp, hvor vi ligesom, det er en god test for os i hvert fald. Det er jo altså mod Horsens IC. De siger selv, det her det er kampen om førstepladsen. Er det også sådan, du ser det? Nej, altså, jeg ved ikke rigtigt. Altså, de siger jo det, der ligesom ser godt ud for dem, ikke? Men jeg mener vist, at selvom vi taber det, så har vi tiebreakeren. Men altså, ja, det er det der. Man er kun så god som sin sidste kamp, som vi jo ser, hvem der er bedst efter i dag, ikke også? I har lidt, I har nogle skader i truppen, altså. Hvad er det for en forfatning, I kommer i? Nå, vi har haft nogle akutte skader, nogen har brækket nogle ting og slået deres fingre, så det kan man ikke rigtig gardere sig mod. Det vil jeg næsten lidt betegne som uheldigt. Men altså, vi prøver ligesom at peak indtil, når slutspillet starter her om måneds tid. Lige præcis det her med slutspillet, altså nu har I været vant til at gå ind i det som nummer 1 rigtig mange gange. Altså, nu ligger Horsens altså lige bag jer. Er det noget, I har i baghovedet? Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg tænker bare, jeg vil hellere vinde det hele, end jeg vil vinde grundspillet. Det giver selvfølgelig en lidt mere favorabel udgangsposition. Det er ikke altid det er en fordel. Nu må vi se. Det er nok ikke sidste gang, I møder Horsens IC i det her slutspil, tror du? Nej, det tyder på, at de nok skal stå der også på et tidspunkt og møde os, eller vi skal møde dem. Det er det 3. opgør i den her sæson, at de her 2 mandskaber skal mødes i Bakken. Har vundet de 2 første henholdsvis i oktober og i december, så der er altså mulighed for Horsens IC for at få lidt revanche her. Imens vi venter på, at kampen den bliver sat i gang, så skal vi også lige høre fra Horsens IC-lejren, at vi har snakket med deres helt store profil, Skylar Bolin, op til kampen. Skylar Bolin, big game tonight, probably the biggest game of the season until now. How do you feel for it? Oh, we're ready. You know, this is as an athlete, as a basketball player, you look forward to every game actually. But you know, this is a big game for first place, I guess. And you know, the next game is the biggest game always. So we're ready. Yeah, you said it so yourself. This is the game for the first place. Is that how you feel? Yeah, I mean, honestly, we haven't spoken about that one time. But I mean, I'm sure it's in the back of everybody's mind. But you know, there's still 6 games left in the year, so a lot of stuff can happen. So we just have to kind of take it one game at a time, and you know, we'll be all right. You had quite a hard game against Værløse, maybe harder than you thought it would be. Are you ready for it tonight? Yeah, of course. I mean, Værløse, credit to them, they played hard and came out really aggressive and hit shots, and we didn't. So you know, we worked on some stuff, and hopefully we have everything ready to go for tonight. So tonight's winners, you see the tonight winners is going to take that first place? No, I mean, who knows? Like I said, there's 6 games left, and you know, they obviously have the tiebreaker on us, so you know, a lot can happen in 6 games, so we'll just have to wait and see. What does it mean for you to be at the first place for this, coming into the playoffs? Yeah, I mean, it's more of a mental thing, I guess, than anything, but I think it's not really about who's first or second or third. It's just who is playing the best entering the playoffs. So, you know, that's obviously going to be our goal, just playing well, as good as we can going into the playoffs. So it's not like there's some advantages taken from taking that first place? No, I mean, just home court advantage, and if you believe in that kind of thing, then yeah, it's big, but our team, I think we play just as good as on the road and then at home, so it doesn't matter to us. Horsens IC kommer med momentum til den her kamp med 9 sejre på stribe inden den her kamp. På den anden side står Bakken Bears lidt decimeret uden et par profiler, især Thomas Lærke, som er ude med en fingerskade.
og altså også Bakken Bears hold, som har tabt et par kampe her over sæsonen, lidt imod hvad de ellers har gjort i de seneste par år. Dermed er der altså også mulighed for, at Horsens IC kan snyde Bakken i den her sæson og komme op på førstepladsen her i grundspillet. Niklas Seberg, du sidder ved siden af mig her i løbet af kampen og skal være med til at guide seerne derhjemme igennem det her opgør. Hvad har du egentlig af forventninger til det her brag? Jeg glæder mig bare sindssygt meget til at se de her to bare give alt, hvad de har mod hinanden. Altså, vi måtte trække tiden lidt til kampstart på grund af folk, de ikke væltede ind i hallen, og der var slet ikke kapacitet nok herinde. Så folk, de er super klar på kampen. Men det bliver lidt sjovt, fordi Bakken Bears er vant til at vinde på deres bredde, og den har de ikke i dag. Så hvordan kampen den spiller sig ud i anden halvleg, det bliver meget spændende at se. Hvad tror du bliver afgørende for kampen her? Hvem der ender med at vinde? Jeg tror, det der bliver afgørende for kampen, det er dem, der arbejder hårdest, men det er også med at finde den matchup-ulighed, der er. Fordi Bakken er lidt større i dag, og Bayer Keita, hvor står han efter sin skade? Så kampen under kurven tror jeg bliver rigtig afgørende, men Horsens IC Skart, de ser meget skræmmende ud. Ja, for imens Bakken Bears har et par skader, så har Horsens IC haft en enkelt her over det seneste. Den store mand, Bayer Keita, stort set holdets eneste center, har været ude på det seneste. Han er godt nok omklædt i dag og klar til at spille, men starter ikke fra start af. Og det er også et spørgsmål om, hvor mange minutter han får lov til at spille. Derimod, ja, så starter man med noget lille line-up hos Horsens IT her til aften. Det er Skylar Bolin og Marcus Addison, der spiller ude bagved. Så er det veteran Bodogjanin, Ante Gospic. Og så er det en af de nye folk, og en gammel kending, kan man sige, Esben Reinholdt, der tager den sidste plads på holdkortet. Første start, han får, efter han er kommet tilbage. Her har vi veteran Bodogjanin, bedste stiler i hele ligaen. Meget, meget aggressiv forsvar, som Horsens IC har på de 3 forreste positioner i ham. Skylar Bolin og Marcus Addison. Og netop veteran, han bliver en utrolig vigtig brik, fordi vi har set før, at han kan formå at tage sig selv helt ud af kampe. Og Horsens, det er virkelig brug for ham i en kamp som den her, og vi ved bare, at hans topniveau er så usandsynligt højt. Og man kan lave så mange line-up forskelligt. Godt nok med tilgangen af de nye spillere, Horsens har fået, kan man måske ikke, hvis han falder ud af kampen, så kan man måske undvære ham i nogle situationer, men med ham i topniveau, så er man rigtig godt stillet. Bakken starter med de 2 amerikanere, Morris Agger og Joe Harris. Så er det Nikolaj Iversen, Kaido Sachs og Jonas Sohorte, der tager de sidste 3 pladser. Bakken starter med bolden her, Morris Agger med bolden. Der ser vi allerede fra start af, hvor aggressiv han er. Veteran Bodogjanin, der havde 7 steals i den seneste kamp imod Værløse. Marcus Addison, der får æren af at lægge Morris Agger op. Meget, meget hurtig spiller. Ja, en spiller vi også har på tv for første gang, det er Bakken Bears nye amerikaner Joe Harris. Og Bakken er rigtig glad for, at han er kommet ind, fordi han har virkelig leveret det, man har søgt i en rigtig god rebounder, samtidig med, at han arbejder rigtig hårdt i forsvaret. Høj stemning på tilskuerpladserne fra start af her. Ender bolden i hænderne på veteran Bodogjanin. God matchup for ham over for Jonas Sohorte. Tip-ind fra Marcus Addison for aftenens første scoring. Ja, det er utilgiveligt det der for Bakken forsvaret tillader, at en af HSC's guards kommer ind og tager en angrebsrebound og lægger den i så tæt på kurven. Marcus Addison, topscorer for det her Horsens IC-hold i den her sæson. Snitter over 17 point per kamp. Han har også kommet på en hård forsvarsopgave her, og kan han ikke følge med Morris Agger, der giver en til Jonas Sohorte. Cross it ud. Rigtig godt two-man game. Lad ved med at afsøge mulighederne i pick and roll og finder frem til en ganske solid løsning. Meget, meget intens fra start af her. Horsens, som forsøger at udnytte den hurtighed, som de har i forhold til. Han tager Gospic, søger fejlen, får den ikke. Rebound, Kaido Sachs. Og højt tempo fra start også. Kaido Sachs for 3 point. Rebound, offensiv af Sachsen til Jonas Sohorte. Nu skal man på 3 sekunder her. Og angrebsfejl. Den er der. Jeg vil sige, Jonas skal tage en hurtigere beslutning derinde. Skal han bare op med det samme, hvor han har fordelen, hvor forsvaret ikke er sat. Ville Tomanen. Ikke helt tilfreds med kaldet ude på Bakkenbænken, Ville Tomanen, der her i mandags annoncerede, at han stopper som head coach i Bakken Bears efter den her sæson. Esben Reinholdt. Fin bevægelse her. Tager sin egen rebound. Heller ikke den her gang. Ante Gospic. 2 point og en fejl. Ja, Bakken Bears bliver fuldstændig out-reboundet i deres forsvar lige nu. Det var altså ikke, hvad vi havde forventet, Niklas, med et Bakken Bears, der centimetermæssigt er noget større her fra start af. Ja, bestemt, men
de har Jonas og Jonas Soda og Nicolai Iversen derinde, som burde få fat i dem der. Men de behøver også hjælp for Kaido og Joe Harris, og nu har jeg har lige siddet og rost Joe Harris for at være en god rebounder. Det synes jeg, han skal vise nu. Aggressiv forsvarsspil for Horsens her til at starte med. Det koster en fejl til Vedran Bodochanin. Men jo, kampen også udviklet sig det fra start af, som var lidt forventet det med Horsens kommer udefra. De er, selvom jeg vil sige, det er de bedste hold gået ind til den her kamp på grund af skaderne, så er de også lidt underdog i deres egen hoveder, det kan de i hvert fald godt lide at sige. Og så det giver dem lidt fordel og en edge, hvis man kan sige det, til at kæmpe endnu hårdere, og de er kommet rigtig stærkt ud fra start. Esben Reinholdt i fast break ud til Marcus Addison. Kunne ikke lige få fat i håndtagene på bolden der, Esben Reinholdt. En dum fejl af Vedran. Det er den 4. kamp, han spiller. Esben Reinholdt i den her sæson blev topscorer for Horsens med 26 point senest imod Værløse. Og har produceret rigtig, rigtig fine statistikker her til at starte med. Noget af en profil at hente hjem midt i sæsonen. Iversen i posten. Nej, de falder ikke i skuddene lige nu fra bakken deres. To mand på Skylar Bolin. Det begynder at give en fri Marcus Addison her. Værsgo, 3 point. Kampens første 3-pointsscoring. Ja, mod et hold med så mange gode skytter kan det blive rigtig dyrt, hvis man forsøger at dobbeltteam. Stil for Esben Reinholdt. Horsens startede klart bedst her. Nej, så smider han den så væk. Det giver fri til Joe Harris. Anden double. Underholdning fra start her. Skylar Bolin, en af ligaens bedste skytter. Her får han lidt hjælp af ringen. Carlo Sachs fører bolden op. Overlader den til Maurice Haggard. Ja, han vil gerne have sat spillet op nu, den lille amerikaner. Carlo Sachs. 3-pointsskud. Og værsgo for Carlo Sachs. Han har ellers ikke ramt så godt på de seneste par kampe, til trods for, at han er en utrolig god skytte. På 3-pointsland, Carlo Sachs, får han lidt mere succes med det. Han til Gosbis i den anden ende. Ja, utrolig højt tempo her fra start af. Virkelig to hold, der går på hinanden. Og Horsens foran med 3 point, 10-7 efter de første 4 minutter. Timeout. Taget af Bakken Bears. Undskyld, 12-7 af det. Topscorer i kampen. Lige nu bliver delt mellem Marcus Addison og Ante Gosmic hver med 5 point. Ja, Bakken Bears, de skal gøre lidt op med sig selv. Vil de lave nogle mismatches forholdsmæssigt? Og måske prøve at gå i nogle double teams i visse situationer, hvor HSC-spilleren bringer sig i farlige områder. Jamen, så som vi så lige før, så bliver en af HSC fri, og det var Marcus Addison, der lavede en... Ja, så er den lige her fra Joe Harris. Enhåndsstung, og så bliver han hængende. Det plejer de at være garant for, de amerikanere, som man henter her i Bakken Bears, at kunne dunke. Ja, som sagt, kamp om førstepladsen, så at sige, det er... Men dog er det også sådan, at hvis Horsens går ud og vinder i dag, så er Bakken Bears har Bakken Bears stadigvæk gode kort på hånden til at snå førstepladsen. Hvor vigtigt ser du det egentlig, Niklas, det her med at have førstepladsen, når man går ind i slutspillet? Ja, altså, jeg synes, Skylar Bolin, han skal lige tænke over, eller det ved han godt, over betydningen, at førstepladsen giver også en hjemmebane i finalerne. Hvis de her to hold render ind i hinanden i finalerne igen, som jeg vil tro, så vil det være en god idé at have hjemmebanefordelen, vil jeg sige. Det kan gå ned til meget små ting i sådan en finaleserie mellem to så gode hold, og det vil være det hele værd. Og to hold, som ikke bare er lokale rivaler, det er også nogen, der historisk har haft mange store opgør igennem de sidste 50 år næsten. De sidste 2 sæsoner, der er de her to hold tørnet sammen i semifinalerne, hvor det har været Bakken Bears, der har trukket det længste strå. Men man må nok sige, at Bakken Bears har ikke det her store forspring ned til Horsens IC, som de har haft de sidste par sæsoner. Jonas Sohorte brænder rebound fra Esben Reinholdt.
En spiller, jeg er spændt på at se, når han kommer på banen, det er Chris Christoffersen. Han har det med virkelig at spille godt i kampe, hvor han har lidt ekstra motivation. Og det glæder mig til at se, når han kommer på banen. Ante Gårdspils med 7. point, imens at Chris Christoffersen sætter sig klar til at blive skiftet ind. Harry Sager, godt forsvar af Skyler Bolin. Nikolaj Iversen hele vejen, venstre håndslag op, 2 point. Spørgsmålet er så, om han kommer direkte ind fra Jonas Sote, eller om de spiller med et rigtig stort hold inden. For at prøve at gøre noget anderledes mod HIC. Vi har fået en udskiftning fra HIC, hvor Christian Lindberg han er kommet ind. Der har en bold i hænderne videre til Esben Reinholdt. Ja, det er den varme hånd lige nu, de fodrer. Rebound, Nikolaj Iversen. Morten Salers er kommet på banen med nummer 13 for bakken. God aflevering for Iversen. 2 point og mulighed for et 3-pointsspil. Ja, lidt rodet spil her. Man formåede ikke at give den til de rigtige personer op ad banen, og HIC de presser rigtig højt op og gør det svært for bakken. Men lidt rodet spil for 10-1, så det kan man være godt tilfreds med i sidste ende. Og det er Jonas Sohore, Christoffersen, han skifter med her efter straffekastet. Joe Harris er kommet tilbage på banen i stedet for Cardo Sachs. Fuldender 3-pointsspillet. Jonas Sohore lige inden han sætter sig ud på bænken. Chris Christoffersen, veteranen på det her Bakken Bears hold. 35 år. Fra den store Bornholmer, som måler 218 cm. Han fylder godt under kurven. Brian Fitzpatrick, en af amerikanerne, der kom på banen for HIC. Han kan godt skyde udefra ellers. 5 sekunder på skuduret. Der skal snart falde en afslutning. Dyb træer fra Esben Reinholdt. Iversen, ny rebound. Så er der plads til amerikansk drop. Murray tager til Joe Harris. Anden dunk for amerikaneren. Det startede godt ud det her i første periode. Den er god nok. Forsvarsfejl. Ja, han har egentlig placeret sig godt, men angrebsspilleren når slet ikke at lande, så derfor er der klar fejl. Det var noget af et højdepunkt, det her, ja, og den her kamp, den har virkelig levet op til forventningen indtil videre. Iversen på bænken skal lige ud og tage sig lidt efter, han fik, jeg tror det var en skulder, han fik i hovedet der. Jakob, vi glemte helt at snakke om, hvem var din favorit før kampen her? Ej, jeg vil sige, jeg havde Horsens op til kampen her, især på grund af den bredde, som de har. Men man må også sige, at Bakken Bears ser stærkere ud under kurven, i hvert fald, hvis de vælger at spille stort. Rebound, Joe Harris. Der er jeg helt enig med dig. Jeg havde også Horsens gået ind til den her, men alt kan ske, som det ser ud lige nu. Nyt 3-pointsspil, eller i hvert fald mulighed for det. Chris Christoffersen den her gang. Og det er netop der, hvor han kan gå ind og være X-faktoren, fordi han er bare større og stærkere end alle andre. Det, så simpelt er det, og han har bare nogle fordele mod andre spillere, som når de ikke spiller mod spillere som Chris til daglig, jamen så er de ikke helt vant til dem, så han kan gå ind og tage dem på måder, hvor de måske ikke er lidt forberedte her, hvor Ante Gårdspils mente, han blev skubbet lidt for hårdt til. Jamen, som sagt, Chris han er stor og stærk. Bakken med deres første føring i kampen, 16-14. Hvor vi har spillet godt 6 minutter i den her første periode. Og de skal, når jeg siger nu først, sætte trøjerne på. Husk på, der er også mulighed for at live-odds på bet25.dk undervejs i den her kamp. Hvis du sidder og ser kampen direkte inde på kanalsport.dk, så er du egentlig også logget ind som bruger på bet25.dk, og så kan man på relativt få klik smide en lille mønt på kampen under det her vindue, hvor du ser i det, og så få lidt ekstra spænding på kampen. Timeout her, altså Bakken foran med 2 point. Topscorer for dem indtil videre Joe Harris med 4 point. Nej, undskyld, Jonas Sohore har snittet op på 5. Men ellers er det fordelt meget godt ud. Er vi klar? Vi er gået i gang tydeligvis. Kom så, publikum. Men nu fik vi lige glemt af Chris Christoffersen, hvad det er, han dur til. Men det er også en spiller, som de ikke bruger så forfærdeligt meget i Bakken i den her sæson. Han spiller færrest antal minutter i hele sin karriere i den her sæson. Så det kan godt være, at man venter ham lidt til slutspillet. Eller hvad tror du, Niklas?
Jamen, nu må vi jo se, om de er uheldige med flere skader, og hvordan det kommer til at forløbe. Men de har den der X-faktor i Chris, og de bruger ham lidt også på den måde, med at han er den der 6. mand i år, og det er en meget uvandt rolle for ham. Men jeg synes, at han har formået at få mange gode ting ud af det. Men jeg synes egentlig godt, man kunne spille ham nogle flere minutter, fordi han er helt sikkert det værd. Især rent forsvarsmæssigt har han vist sig som en stor profil igennem de sidste 10 år. Men som vi også snakkede om før, så har han historiske tal fra linjen, hvor han står på nu. Han skyder faktisk bedst i den her sæson nogensinde. Og det kan jo skyldes minutterne. Det vil han dog ikke selv gå med på, men det kan det jo. Esben Reinholdt i den anden ende bliver taget bolden væk af lille Morris Ager videre til Joe Harris. Skal han igen? Han er kommet for at spille i dag, Joe Harris. Kommet for at dunke. Godt crossover her fra Marcus Allison. En bold ender her hos Skylar Bolin. Det er en god finte. Morten Sailors rebounder. Meget højt tempo her fra åbningen af kampen. Frit skud. Og Sager dribler lidt rundt ud til Jonas og Horte, som godt kan skyde træeren. Han gør det. Viser han her. Jeg ved ikke med dig, Jacob, men jeg har ikke vendet mig til det skud endnu. Nej, han havde stort set ikke taget det skud, inden han kom til bakken ved os i den her sæson. Men han skyder næsten 2 per kamp. Fitzpatrick her modsvarer fra Horsens. Han har brug for hjælp her. 5 sekunder. 5 sekunder, det er rigtig dårligt af bakken der. Formår slet ikke at komme ned og hjælpe. Morten Salers tager den op på sine skuldre med det samme. Man skal altså nå at smide bolden ind på banen inden for 5 sekunder, ellers så koster det et turnover. Skylar Bolin forsøger lige at bruge de der ekstra centimeter, han har ude til Brian Fitzpatrick. Joe Harris, ny rebound. Og det virker som om den her kamp ikke har sat sig endnu. Der er fejl på Esben Reinholdt her. Første fejl til Esben Reinholdt. Jeg synes virkelig, man skal tage hatten af for HSC og de spillere, de har formået at sætte sammen i år. Kæmpe skub, at de også formået at hente Esben Reinholdt tilbage. Men så skal man også sige, så er det også i år, det skal være. Fordi jeg tror ikke på, at Esben han er der næste år. Hans sæson den gik lidt i stykker, da han blev diskvalificeret og fik noget karantæne for noget doping angående en astmaspray, som ikke var opgivet. Så ham er de heldige og har fået fingrene i resten af sæsonen. Så hurtigt brænder det første straffe. Ja. Han sagde også til os på Kanal Sport her efter den sidste kamp imod Værløse, at han formentlig smutter igen til sommer. Så det er måske på låntid, at Esben Reinholdt han render rundt i den gule trøje, men det kan måske også give et mesterskab, hvis det her hold det spiller, som de har gjort på det seneste. Ja, vi så jo bare omkring nytår, at alle topholdene, de er stort set oprustet. Da Randers, de faldt sammen. Har set afslutning der. Og han glider her. Ja, jeg ved ikke, hvad det bliver kaldt for det her. Jeg tror fejl imod Horsens IC. Arnel Dedic. I hvert fald ikke helt med på den. Ja, det er vist, jeg tror, Skylar, der får fejl. Men jo, det jeg vil sige, det var, at alle tophold stort set oprustede, da Randers de faldt sammen. Og også sådan et hold som Svendborg skal man ikke glemme. Det kan godt være, at de tabte til Hørsholm i går, som var utroligt flot af Hørsholm. Men de har fået Plantin tilbage, og de har altså stadigvæk John L. Smith. De har Will Paul, og de har Antonia Portas, og utrolig farlig line-up, de har i Svendborg. Salert sænker de 2 straffe. Salert, som har en fortid i HSC. Brian Fitzpatrick, han er ikke bange for at skyde i dag. Salert havde jo også 20 point i bakkens seneste kamp imod Randers, blandt andet med 6 træer. Christer Stoffersen i posten over for Fitzpatrick. Der har han altså nogle centimeter. Tæt på et tip-ind fra Jonas Horte. Jeg tror, det er HSC, de prøver at trække nogle af bakkens big men ud ved at få deres big men til at skyde, men når de ikke rammer dem, så hjælper det ikke det store. Ja, det er lige ved, de spiller så højt tempo, at de ikke selv kan følge med. Skylar Bolin med bolden. Drive her ud til Brian Fitzpatrick. Han har brændt de sidste 4 skud. Nej, det var selvfølgelig Esben Reinholdt, der trykkede af der. Joe Harris, Jonas Horte. Mange brændte skud, men de tager heller ikke meget mere end et par sekunder om at få sendt en afslutning af sted, når de er kommet op.
Nej, vi kunne nærmest have en shot clock på 10 sekunder lige nu. Endnu en afbrænder den her gang fra Marcus Addison. Ja, så får Salers ned i tempo nu. Horsens trænerbænk vil have spillerne ud at være aggressive. High-low-spil, nej, endnu et turnover. Ja, en dårlig aflevering til Kristoffersen. Skylar Bowling sænker tempoet her til... Ja, den ender hos Fitzpatrick. Heller ikke den her gang. Det er også svært Bakkenhold at aflevere over lige nu, hvor de både har Kaido Sachs på banen 2,7 meter, Jonas Sorte med 2,10 meter og Kristoffersen 2,18 meter. Og så Salers på lige knap de 2 meter, og ja. Joe Harris der også er deroppe af. Ja, de har de 3 højeste spillere på banen lige nu, Bakken. Kaido Sachs fra hjørnet bliver fejlet. Giver 3 straffe til Kaido Sachs. Anden fejl til Esben Reinhold. Spørgsmålet er, om de vil beholde ham på banen. Nej, han kommer nok ud på bænken, ser det ud til. En af de unge på banen for Bakken Bears, Jakob Miller, 19 år. Han havde en god kamp senest mod Randers faktisk, med 8 point og 6 rebounds. Ja, han er egentlig, Jakob Miller er egentlig en rigtig god spiller. Han er nemlig godt skydende, godt touch, men han er samtidig stor. Og klog spiller, men desværre når han har fået chancen, så er det ikke altid, han har slået til at ville Tuominen har derfor givet ham chancen ikke så frygteligt tit. Tre for 3 fra estiske Kaido Sachs. 12 sekunder til at få sat en afslutning af sted, inden den her periode den løber ud. Ja, nu skal de passe på Esben Reinhold her. Det bliver Skylar Bowling, lille godt forsvar. Step back. Værsgo! Det er en måde at slutte af mod Skylar Bowling. Viser hvorfor han er en af rækkens allerbedste 3-pointsskytter. Ja, en af de bedste closer i ligaen også. Har skudt hele 46% bag 3-pointslinjen den her sæson. Det er ret imponerende faktisk. Dog stadigvæk Bakken Bears foran med 6 point her efter de første 10 minutter. 25-19. Men meget tempofyldt, Niklas, her til at starte med. Ja, det startede ud med, at Horsens DC fik de fleste rebounds. Det blev ændret med samme Kristoffersen kom ind. Ikke at jeg siger, at det kun er hans fortjeneste, men Bakken Bears fandt det fokuspunkt frem og formåede at komme frem til nogle ekstra chancer i angrebet. Og det er det, der har gjort forskellen indtil videre. Jonas Sohorte er topscorer i kampen med 9 point her allerede. Ja, det er gået utroligt stærkt, det her 25-19. Det er sjældent, man har en kamp i dansk basketball, som ender med 2 gange over 100, men det kunne jeg godt se i dag med det her tempo, som de har lagt for dagen. Skudprocenterne har ikke været imponerende for nogle af holdene. Nej, men igen, vi snakkede om det lige før. Altså, man kunne nærmest tage en shot clock på 10 sekunder, den her kamp indtil videre, fordi så hurtigt kommer afslutninger fra begge hold. Spændende også at se, om Horsens vil sende Baye Keita i spil i den her kamp. I hvert fald de første 10 minutter her, der er han ikke blevet brugt. Nej, det ser umiddelbart ikke sådan ud. Jeg troede egentlig, at han ville være klar til den her kamp, og måske havde set lidt sidste kamp over netop for at spille, være klar til den her. Men det vil virke underligt at proppe ham ind efter halvlejen i hvert fald, fordi så er han ikke varm fra opvarmningen, og så skulle man forestille sig, at skaden den gør lidt mere ondt. Også en umiddelbart spiller, som hvis han var 100% klar, så ville han spille mange minutter, især over for de store folk, som de har i bakken. Ja, altså, det man kan sige, ulempen er for ham, det er, at han ikke har så frygtelig mange kilo på sig, men han har utrolig lange arme og er en rigtig dygtig spiller under kurven. Så selvfølgelig vil han være en fordel at have med for HSC, men ja, jeg synes, de skal prøve at spille Brian Fitzpatrick lidt mere som big man i stedet for som skytte. Baye Keita er faktisk ligaens bedste shotblocker, så de kommer til at mangle lidt derinde, og har måske også gjort det allerede. Når man ser på, at det er Jonas Sohorte, der er topscoreren i kampen, så er det i hvert fald været tydeligt, hvor Bakken de har tjent deres point henne. Bakken starter med Jakob Miller inden i anden periode. Og vi får sat gang i det her. Horsens angriber fra højre mod venstre.
Skyler Boland her, så vi kan se så meget til, ud over den 3-points-scoring, som han havde til at slutte første periode af på. Nej, der er tydeligt at se, at Bakken de har rigtig meget fokus på ham, så han prøver nok bare at se, om man kan udnytte det og fordele bolden til... God aflevering ud til Fitzpatrick. Endelig er den der for Brian Fitzpatrick. Han skulle bruge 5 forsøg her for at få gang i den, efter han startede 1-1. Og hvis han bliver ved med at ramme dem, så kan det virkelig blive et lille matchup-problem for Bakken, om man skal gå ud og så contest-skud hver gang, eller om man vil give ham det. Ja, det er stærkt stadig, Chris. Fitzpatrick er en af de nye folk, som også er kommet til her over sæsonen i Horsens IC, har erstattet Emmanuel Lembe, som er smuttet videre i sin karriere. Ante Gospic forsøger så udefra. Ja, lige nu kan de alle sammen skyde. Gospic, som havde en forfærdelig kamp senest imod Værløse, så scorede han kun 2 point. Men har vist sig som en rigtig dygtig langdistanceskytte. Ja, han har virkelig været en af dem, der imponerede mig mest fra HC's mandskab i år, men det virker lidt som om, at hans diskvalifikation og karantæne ødelagde rytmen, men jeg tror, han er tilbage nu. God start for Horsens med mulighed for at udligne eller komme foran herude. Det er godt flyttet rundt med bolden her, tæt på. Ja, de svinger bolden rigtig flot rundt. Joe Harris smider bolden væk. Ja. Jakob Møller begår fejl efterfølgende. Joe Harris, han ved det godt. Det er jo lidt overtalssituationer, eller det var faktisk en 2 mod 2, men begge OEC gik på boldholderen, så Måns Ahlers var egentlig helt fri hele vejen op ad banen. Ny mulighed for Horsens til at bringe sig foran eller få udlignet. Det startede 5-0 ud i det her. Det bliver Skyler Boland, velkommen til festen. Horsens tilbage foran 28-27. Vi startede ud med et 8-0 run. Boland 2 og 3 fra langdistancen. Ja, nu prøver de at udnytte deres størrelse for Joe Harris i posten mod Mark Hjertisen. Ja, det udnytter han 2 point for Joe Harris. Esben Reimer holdt endnu en gang han fri Fitzpatrick. 2 og 2, han starter godt ud nu. Det er svært, når alle kan skyde, men jeg synes, det virker som om pusten i forsvaret har taget lidt for Bakken Bears, der slet ikke roterer hurtigt nok i forhold til, hvad de egentlig ved, Horsens vil lige nu. Ham her kan de altid gå til i den matchup, som han har lige nu, Chris Christoffersen, endnu en gang. Altså, som om begge holder lidt problemer med at... De har begge to lavet nogle tilpasninger og justeringer, men der er ingen anden, der kan stoppe hinanden. Det er i hvert fald tydeligt, at Horsens har fordel ude bag linjen, trepointslinjen, mens at det er Bakken, der har fordelen under kurven. Og det var jo lige præcis det, vi snakkede om før kampen. Ja, det er flot det her. Marcus Addison undgår lige Chris Christoffersen med at tage bolden over i venstre hånden. Murray Sager, han vil også gerne med 3 point. Det her det er en topkamp værdigt. Fitzpatrick, han føler det lige nu. Brian Fitzpatrick. Men der er én ting, der kan bekymre mig meget ved det her spil, eller ikke bekymre mig meget, det er, der skal man måske se som Horsens træner, at bruge Chris Christoffersen modsvar. Og bruge en lidt større rotation, bruge lidt flere spillere, hvis man kan, fordi det kan Bakken Bears nemlig ikke i den her kamp. Så hvis kampen fortsætter et tempo, så kan man drage nytte af det i anden halvleg. Men det er selvfølgelig en satsning, og hvis en spiller jeg tænker også tipdum. Og hvis en spiller kan klare det, så skal man da bare fortsætte. Bestemt med dem, der dunker, det kan vi godt lide. Ja, mange højdepunkter det her. Det er ikke for sjov, at de her 2 hold, de ligger nummer 1 og 2, og har vist sig som de klart bedste hold i den her sæson. 38-36 til Horsens IC. Ja, som Nikolaj Iversen sagde i vores interview før den her kamp. Hvis man ikke kan sætte sig op til kampe som dem her, så skal man lave noget andet. Horsens har stort set ikke brændt et skud i anden periode. Nej, det er en time-out her. Husk på, at der er gode muligheder for os direkte ind på bet25.dk undervejs i den her kamp. Ante Gospic har snedt sig op på 12 point. Topscorer i kampen er han faktisk.
Og har egentlig lavet lidt af det hele, ramt en 3 og taget 3 rebounds. Og har fine skudprocenter for gulvet. Ja, det er jo bare indbegrebet af slutspilstemning, det her. Altså, hvis man husker tilbage til semifinalerne mellem Bakken Bears og Horsens IC, så var det præcis sådan her, det var. Jeg vil nu sige, at vi har bedre spillere på gulvet. Selvom det var en utrolig underholdende, og holdene var rigtig gode, så vil jeg næsten sige, at det er en lidt bedre kamp, den er. Netop fordi Horsens, de har et lidt bedre hold. Og så kommer der bare nogle højdepunkter, som vi lige så før, og det er bare vildt fedt at se. Slovakiske Lukas Vaga har tjekket ind på banen med nummer 11 for Horsens IC. Det samme med Jonas Sohorte, der er kommet tilbage. Flot forsvarsspil for Brian Fitzpatrick. Han er træt af at blive den lille derinde. Det er en skidt aflevering fra Skylar Boland. Horsens en meget lille line-up lige nu, faktisk. Ja, nu dækker Skylar Boland Joe Harris op. Det synes jeg, man skal prøve at finde en måde at udnytte, hvis man var bakken. Christian Linde er helt oppe i fjeset på Nikolaj Iversen. 11 sekunder tilbage på skuduret. Se om det bliver til en træer. Der er plads til Joe Harris på ny. Han falder ned. Ja, han er ikke bange for at komme op i de hurtige, eller de høje luftlag. Christian Lindberg til Lukas Vaga. Og så er de tilbage, hvor det hele startede ved Skylar Boland over for Jonas Sohorte. Tager en træer lige i hovedet på ham. Første rebound til Morris Agger. Ja, han kontrollerer Lukas Vaga hele vejen op ad banen. Ved hele tiden, hvor han har ham. Og det var bare et spørgsmål om tid, før Lukas Vaga han prøvede at få fat i bolden. Ja, det er sjældent, han har en matchup på sin egen størrelse. Morris Agger, men det har han altså over for Lukas Vaga. To af de mindste spillere i den danske basketballliga. Bakken i front på ny, 2-2 fra Morris Agger på straffelinjen. Udskiftninger fra begge hold. Morten Salers ind for Bakken, og veteran Bodovchanin tjekker ind for Horsens. Det er ikke meget, vi har set fra Bodovchanin indtil videre. Står heller ikke noteret for nogle scoringer endnu. Her har han bolden over for netop Salers. Godt forsvar. Angrebsfejl, ja. Godt trukket af Nikolaj Iversen. Spørgsmålet var så, om han havde fødderne på linje. Jeg så det ikke, om han havde stået inde i cirklen. Men i hvert fald så stod han der. Nyt turnover fra Bakken. En kamp, der ligger på vippen lige nu, synes jeg. Bølger frem og tilbage. Fitzpatrick overlader den til Bodovchanin. 2 mand på ham. Lidt roligt spil lige nu fra 2 sekunder. Der skal falde en afslutning. Det ved han egentlig ikke. Der er 24 sekunder. Han når simpelthen ikke at få sendt en afslutning afsted. De svung bolden rigtig godt rundt, men Bakken fik ligesom en hånd på hver aflevering, som gjorde, at de ikke lige havde det skridt der på forsvarsspilleren, når han fik afleveringen. De presser med 3 mand helt op på Bakkens banehalvdel Horsens. Morris Agger brænder rebound. Bodovchanin, så vil han gerne sætte fart. 3 mod 2 af de Horsens. Overlader den til Fitzpatrick. Og det er netop dem, der skal passe på med Horsens. Hvis de får lov til at løbe, så er det et rigtig farligt hold. Carlo Sachs til Nikolaj Iversen. 2 point og mulighed for et 3-pointsspil. Det er... Jeg har aldrig nogensinde set Carlo Sachs give et 3-pointsskud op, og han gjorde det her, og det førte frem til en anden 3-pointschance, så rigtig godt shot selection. Bakken med mulighed for at gå foran med 5 point, hvis Iversen han kan fuldføre det her 3-pointsspil. Går også tilbage på banen for Horsens IC. Ham har de har brug for lige nu.
Ja, fordi han er egentlig den eneste spiller lige nu, som udover Skyler selvfølgelig, som er brændt varm for træeren, som Bakken ikke har fundet en løsning på. Horsens overtræder. Ny mulighed for Iversen. Som egentlig er en ganske udmærket straffeskytte. Så der bliver der fyldt godt op under kurven lige nu for Bakken Bears. Både Chris Christoffersen og Jonas Sohorte på banen på samme tid. Forsvarsspil for Bakken lige nu. Bodogciani hele vejen til kurven bliver fejlet af Chris Christoffersen. Ja, en god nok fejl her. Stærkt aggressivt taget til kurven her. Og det er virkelig det, jeg synes, vi har savnet fra Vetteren indtil videre i den her kamp. Så det... Jeg tror, det vi er ude i lige nu, at det er faktisk en and one, så Chris Christoffersen rører pladen samtidig. Han laver fejl på Vetteren, så han får de 2 point og får 1 straffe. Det er måske også en måde for Vetteren Bodogciani til at komme i gang på i den her kamp. Det er sjældent, at han først skal få sit første point mod slutningen af anden periode. Så bliver forspring ned til 2+ til Bakken. Morten Salert fra toppen. Tæt på Chris Christoffersen. Chip ind. Og han bliver også fejlet. Tager godt og grundig revanche for det modsatte spil. Anden fejl tager han til Gospic. Esben Reinhold tilbage på banen. Det samme for Joe Harris. Ja, så ser vi den store line-up igen fra Bakken. Horsens svarer også lidt igen med en stor line-up. I hvert fald lidt af de større, de kan præsentere. God aflevering der for Bodogciani. En blok. Chris Christoffersen sætter bolden afsted hurtigt til Joe Harris. Over for Ante Gospic. Øj. Ja, han brokker flere over fejlen der, men det så ikke ud, som om der var nogen. Bodogciani, der er blevet ballhandleren, imens Skyler Boland er ude. Esben Reinhold træder ude på banen. Turnover Bakken på bolden. Ja, som om de har fået bedre fat nu, Bakken Bears. Både offensivt og især defensivt, synes jeg. Jamen, jeg synes, det store spørgsmål til den her kamp, det er, hvordan har man ville matche op med modstanderen på begge hold? Fordi netop, at de har deres styrker på forskellige områder. Hvordan vil man løse forskellige problemer? Godt backdoor call, Joe Harris. Det er rigtig godt spillet her. Og jeg tror, begge hold, de har netop fået den fornemmelse for hinanden nu, så de godt ved, hvordan de egentlig gerne vil spille. Arnel Dedic klar med en dobbeltudskiftning ude på Horsens IC-bænken. Gospic viser han også kan det her midrange-skud. Ja, jeg forstår ikke rigtigt, at man bliver ved med at lade ham stå. Sohorte slår bolden i gulvet. Ja, Jonas Sohorte, der lige nu er spilfordeleren. Han kan heller ikke helt håndtere skridt fra Sohorte. Der er gang i svingdørene over på begge bænke lige nu, synes jeg. Skyler Boland og Brian Fitzpatrick tilbage på banen for Horsens. Morris Agger ind igen for Bakken. Ja, her bliver roteret godt og grundigt for begge mandskaber. Og så er han der igen. Chris Christoffersen, en god hånd. Pull-up træer der fra Morten Salert. Rebound, Bodogciani. Ja, Chris Christoffersen har virkelig fået sådan en stor rolle indtil den her kamp.
Esben Reinholdt bliver til kurven. Bliver fejlet af Chris Christoffersen. Det er Maurice, der får den før at han går op i skudforsøget. Dog får han nok 2 straffe alligevel. Han har vist sig som en stor mur derinde, Chris Christoffersen. Indtil videre. Jeg synes bare, det er de her kampe, hvor han har noget ekstra motivation, hvor han virkelig brillerer i. Også så kampe som Euro Challenge. Der har man bare set Christoffersen, som har været motiveret på en helt anden måde. Og virkelig fået nogle gode ting frem. Jeg savner at se noget fra, lad os lige se det her, Maurice Hager med kurven. Men som jeg skulle sige, jeg savner at se noget fra Esben Reinholdt indtil videre. 0 point. Har brændt 2 3-pointsforsøg og brændt 2 straffe. Har 3 turnovers. Ja, bestemt. Og det samme kan man sige en lille smule om Plantin i Svendborg. De drenge, de har haft ude i udlandet, og man skulle mene, de var vant til et lidt højere niveau. Men vi skal også lige give dem en chance at huske på. De skal lige spille selv, og de skal lige finde deres plads på holdet. Så jeg er sikker på, at når vi når slutspillet, så skal vi nok se nogle anderledes ting fra dem. Chris Christoffersen sætter sig på bænken. Korsbitch på straffelinjen. Den her 24-årige amerikaner, der måler godt 2 meter. Og så kan lidt af det hele, hvilket han også har vist i dag. Sekspointskamp lige nu, 1 minut igen af første halvleg. Nikolaj Iversen, 3 point fra toppen. Her Nikolaj Iversen rammer sin første træer i den her kamp. Og det har han gjort en del gange før. Brian Fitzpatrick. Gode bevægelser herinde under kurven. Det er rigtig stærkt spillet over for Jonas Sohote, som man ved, har en tendens til at hoppe. Maurice Hager holder bolden så længe i egen hænder som muligt. 5 sekunder skiller skuduret og kampuret. 6 sekunder over for Skyler Bolin. For en høj screen der fra Jonas Sohote. Skal falde en afslutning. Han er tæt på at spille væk. Ja, det gør han også. Så er der 1 sekund igen, stort set. Skal de passe på, ja. Og det gør Esben også. Meget symptomatisk for Esben Reinholdt. Første halvleg. 0 point, 4 turnover sender han med. Jonas Sohote fra midten. Men det bliver det for første halvleg. Bakken Bears fører med 53-47 i en underholdende hæsblæsende kamp imellem nummer 1 og 2. Der skal være et lille kvarters pause her, og imens det står på, så holder vi lige en pause her fra kommentatorboksen, men vi vender tilbage, når anden halvleg den nærmer sig.
Så får vi sat gang i anden halvleg her efter første Bakken Bears foran med 6 point, 53-47. Ricardo Sachs med halvlegens første afslutning, afbrænder og Gospitz med rebounden. Begge hold med de samme 5 starter, som de startede kampen ud med. Esben Reinholdt i posten. 2 mand på ham videre til Marcus Allison. Det er ellers godt lavet. Rebound. Joe Harris. Han er hele vejen, Joe Harris. Bliver... får lige et benspænd her og ryger i gulvet. Ja, Joe Harris, han virker virkelig som den spiller Bakken Bears, de har manglet. Rigtig hårdt arbejdende i forsvaret. God rebound og egentlig også godt med i angrebet og forstår virkelig at tage nogle gode beslutninger og komme stærkt til kurven. Han har bare lige manglet det sidste i et par enkelte situationer. Hård beat for Horsens IC, der må undvære indtil Gospitz med sin 3. fejl nu. Ind i stedet for ham kommer Brian Fitzpatrick. Det har virkelig ikke været et specielt godt Horsens hold uden Gospitz, når han har siddet på bænken indtil videre. Så hurtigt. Her. Så har vi en wedgie. Og bolden altså hos Horsens i stedet for. Godt spil Esben Reinholdt. Ja, det er en skam, de ikke får sat den her. Morris Acker med bolden i hænderne her. Dækket op. Veteran Bodo Chanin. Ja, så er det en endnu bedre matchup for ham. Ja, den tager den her. Lidt for lang rebound. Fitzpatrick. Skyler glider. Reinholdt på bolden. Han vil gerne til kurven. Heller ikke den her gang. Tager sin egen rebound og første scoring for Esben Reinholdt i hele kampen. Ellers godt forsvar Nikolajevs i første omgang, men Reinholdt formår at følge op med det samme igen. Ført det var bold. tydeligt, det der. Skidt turnover Maurice, men helt retfærdig. Morris Acker med 7 point og 7 assist i kampens første 20 minutter. Scoring tæller ikke. Han har lidt problemer rent forsvarsmæssigt, Morris Acker. Når han lige pludselig er over for en mand som Bodo Chanin på knap 20 cm længere end ham. Ja, stort set også mod Skyler. Han har lige nogle centimeter på ham og lidt kilo. Glem det, siger han. Jonas så hurtigt til Skyler Bolin, der ryger i gulvet. Ja, og alligevel viser han lidt respekt bagefter de 2 gamle holdkammerater. Ja, der blev lagt låg på. Skyler Bolin. Og det er godt lavet det her, Skyler Bolin. Og der er han altså skarp sniper Bolin. Så svarer han tilbage. 3. træer til Bolin i den her kamp. Det er stærkt taget der. Joe Harris højt på pladen. Man skulle ellers tro, at Esben Reinholdt havde nok kilo på sig til at stå imod det der, men Joe Harris finder løsningen. Og der er plads til Marcus Allison. Han brænder den der. Lidt for kraftig layup. Den tror jeg alle Horsens havde set inden. Godt spillet her, Nikolaj Iversen. Lige når han bliver skubbet lidt der. Jeg vil også gerne have fejl en Ricardo Sachs. Måske mulighed nu for den anden ende. Horsens med mulighed for at udligne, hvis de tager en 3'er. Nu til Marcus Allison. Han er da lige langt nok. Det er godt afleveret. Og efterfølgende fejl. Ja, det skal han simpelthen ligge i. Jeg tror, det er Maurice Acker, der får... Er det anden eller tredje fejl til ham? Det må være tredje. Ja, det bliver vist. Det er Maurice Ackers tredje fejl.
Horsens bolden på baglinjen. Lucky bounce. Skyler Bowl en 4-3 og udligning 55. Det er intens lige nu. Joe Harris, han viser... Joe Harris nu på 14 point. Ja, han virker virkelig som en spiller, der er rigtig sulten og er faldet godt til beholdet. Han er lige ved at sætte den igen. Jeg synes, man skal prøve at conteste de der skud lidt mere, fordi han rammer godt nok gode procenter. Skyler Bowlen. Endnu et dumt turnover der fra Murray Sager, der lige træder ud på banen. Ja, jeg tror også, han ryger ud nu. Men det er nok mere på grund af fejlproblemerne. Og det er egentlig også den her line-up, som er på banen nu for Bakken Bears med Morten Salers, Joe Harris, Nikolaj Iversen, Kristoffersen og Kaido Sachs, hvor de egentlig har fungeret bedst, synes jeg. Bowlen har gjort stort set, hvad der har passet ham i anden halvleg her. Esben Reinholdt fortsætter med at have problemer med at ramme ude fra 3-pointslinjen af. Bakken Bears får bolden. Bakken fastholder bolden. Joe Harris! Tredje dunk fra amerikaneren. Ham kan jeg godt lide. Vedran Bodochanin. Den var lige tip-dunk. Hvad sker der? Det er jo vildt, det her. Er det 6. eller 7. dunk, det der i kampen var? Ja, det er jo ikke bare kedelige dunks. Tohånds basic dunk, det er jo tip-dunk på tip-dunk og enhåndsdunk, og jeg ved ikke hvad, det regner både med træer og dunk i den her kamp. Det er virkelig underholdende. Iversen i fast break. Finder Kaido Sachs en lille midrange-skud og rammer Kaido Sachs. Ja, de to, de har virkelig formået at finde hinanden rigtig godt i den her kamp indtil videre. Bakken får skabt sig et lille forspring på 4 point nu. 61-57. Og det var netop Joe Harris, der gik forrest den her. Hans kampgejst og hans sult, det har ført med til, at hele Bakkenhold, de er helt oppe at køre lige nu og har formået at få the edge lige nu. Men vi så lige før, hvor hurtigt det kan gå. Skyler Bowlen med 3 træer inden for meget kort tid. Altså, det kan han sagtens gøre igen. Men som du også nævnte, Horsens, det ser lidt smalt ud, uden anti-godspids på gulvet. Og det burde de ikke, fordi de har masser af spillere, som sagtens kan slå til. Joe Harris har snedt sig op som topscorer i kampen med 18 point. Flotte skudprocenter, 9 fra 11 fra gulvet. Jeg er lidt skuffet over, at man ikke har fået mere gang i Fitzpatrick under kurven og så videre. Han havde en rigtig god bevægelse. Hvorfor ikke prøve at spille inside out, give ham bolden lidt mere, og så prøve at operere på Bakkens store folk, og måske trække et par fejl på dem også. Og så kommer der muligvis, hvis der er en forsvar, trækker sig sammen og bliver opmærksom på ham, jamen, så bliver trepointsskytterne frie, og der er ikke særlig mange hold, der rammer træerne bedre end Horsens gør i den her liga. Og de har et helt arsenal af folk, der kan ramme bag trepointslinjen. Samtlige af de 5 spillere, som de smider på banen nu, de kan altså ramme derudefra. Brian Fitzpatrick på vej mod, han har allerede slået faktisk season high som Horsens-spiller. Havde 14 point senest mod Værløse. Han er på 15 nu. Så det er derfor, hvorfor ikke give ham bolden noget mere? Marcus Addison vil også gerne være med. Træer herfra, barberet ned på et 3-pointsforspring. Tæt på et steal fra Skyler Bowlen. Jeg tror...
Iversen og Kajdosak sætter sig ud. Morisaga en lang toer her, lidt for lang også. Den får rebound, det gør Joe Harris, 20 point nu. Han styrer spillet fuldstændig nu, Skylar Bolin ud til Vedran Bodovchanin. 6 point nu fra Bodovchanin. Det kan være, han skal i gang nu. Ja, det er som om alle byder ind for Horsens lige nu, og det er rigtig godt for kampen. Det er godt reddet, det der. Skylar Bolin bag om ryggen. Videre til Esben Reinholdt. Tøver lige lidt der, så smider han den væk. Meget, meget rodet lige nu. Ej. Endnu et turnover. Ja, så er der måske plads. Han vil have den. Ja, det er godt taget af Bodovchanin, der er 8 point nu. Og det er noget, han gør rigtig godt. Tager den til kurven i transition. Det scoren står sig altid på. Vedran Bodovchanin. Frygtløs og gøre det over for Chris Christoffersen, der står bare og venter derinde. Ja, vi så tempoet, det er nyt skruet op igen her. Udligning, 65, nyt turnover. Ja, så går det stærkt, Esben Reinholdt. Skal vi have et dunk for Esben Reinholdt? Skal vi da. Horsens tilbage fra 67-65. Ja, bakken, de er ukoncentreret lige nu. Jonas Sohole skal give bolden til dem, som skal føre den op på banen rigtigt. Og Maurice Agger, han spiller ikke særlig godt lige nu. Så er Reinholdt nu op på 4 point. Og 4 turnovers. Det er ikke helt top det nu, men jeg synes, de begynder at komme nu pointene, både for ham og Bodovchanin, som ellers har været noget stille til at starte med. Jeg synes, at Esben han virker, som om man ikke helt er nået helt i form rent konditionsmæssigt lige nu. Han ser ud til at have lidt hårdt nogle gange, men igen, jeg er sikker på, at han nok skal finde formen. Og hvad er modsvaret så for bakken nu? Skal man have Nikolaj Iversen ind på banen igen? Ja, jeg synes, man skal prøve at gå stort igen, både med Christoffersen og Jonas Sohole ind på samme tid. Og så, ja, jeg synes, Maurice Agger, han skal smutte lige lidt på bænken, fordi han har ikke gjort det særlig godt. Han er i fejlproblemer, og han har lavet et par dumme turnovers og så videre. Så jeg synes, man skal prøve at finde tilbage til noget af det, der fungerede, og så prøve at gå stort og gå inside igen hos bakken. Husk også på, at der er mulighed for at lege på odds live på bet25.dk her under kampen. Det sker altså direkte under den her transmission, lige under dit vindue, hvor du sidder og ser kampen inde på kanalsport.dk. Vi får sat gang i kampen igen her. Iversen tilbage på banen. Horsens stadig uden Ante Gospic. De har alligevel formået at komme tilbage i opgøret. Det er også godt set, men den kommer ikke helt at komme derind. Er det 3. eller 4. angreb i streg, de laver et turnover. Aflevering ud til Skylar Bolin, han tøver ikke. Lidt for kort Iversen. Undskyld, Christoffersen er det med rebound. Begge hold presser tempoet lige nu. Joe Harris, han har været varm indtil videre i dag. Reinholdt rebound. Ja, Marcus Addison. In and out. Fitzpatrick, god energi ellers. Ja, som om der lige har været et dyk i energien hos bakken Bears. Og vi ser, at de kan bestemt være tilfreds med stillingen lige nu, uden en Gospic på banen. Ja. Iversen går i posten. Og skuddene vil ikke i hverken for Horsens eller bakken lige nu. 2 minutter igen anden, eller tredje kvart, undskyld. Og Esben Reinholdt fra hjørnet for kort. Mande-rebound der fra Chris Christoffersen. Har altså bare stor indflydelse, når han er på banen. Big Chris. En pick and roll spil måske. Nej, der kommer Joe Harris i stedet for. Tæt på et nyt turnover. Skidt aflevering. Som om de prøver at forsere det lidt for meget af bakken med os lige nu.
Kristoffersen tjekker ud. Carlo Sachs på banen. Det sammen med Jonas Orte. Der bliver roteret godt og grundigt i spillerne. Anton Ellesen er kommet på banen for første gang i kampen. Her der er plads til... det er tæt på, at Carlo Sachs han får lagt det i med venstre hånden. God aflevering der for Produktjanin. Søn for Fitzpatrick. Anton Ellesen får sin første fejl. Ja, han formår altså at tage den godt op. Den er bare lige lidt for hård. Det er længe siden nogen af holdene, de har scoret sidst. Ja, du sagde en 100 plus kamp. Ja, det når vi ikke. Det var realistisk på et tidspunkt, men der har lige været et dyk her. Og man ikke rigtig forvente andet, når begge hold gerne vil køre det tempo, de gør. Ja. Så får vi åbnet scoring igen, Maurice Sager. Ja, der er ikke nogen grænse for, hvor vigtigt det vil være, hvis han også skulle komme i gang for Bakken Bears. Han har virkelig haft nogle gode kampe op til den her, men har ikke rigtig været toneangivende på scoringsfronten. Så er der modsvar den her gang, Anton Ellesen. Ja, det må være dejligt, at en spiller lige kan slippe ind i slutningen af tredje periode første gang, og så se sit første skud. Maurice Sager her med bold. Han havde season high senest mod Randers med 28 point og 8 assist. Contested skud her. Morten Tellers brænder veteran. Rebounder. Horsens i front med 25 sekunder igen af tredje periode. Fejl begået af Nikolaj Iversen mod veteran Produktjanin. Jeg tror måske, det er Jonas, der fik... Ja, det er det. Veteran Produktjanin, der har været utrolig godt spillende på det seneste. De sidste 4 kampe har han haft plus 20 point. Men han har kun snedt sig op på 9 indtil videre i den her. Brænder straffe nummer 2. 18 sekunder igen. Horsens vælger at fejle. Har endnu en fejl at give af Horsens. Ind med et par reservespillerne for Horsens, så starter han ikke for nogen fejl. Når Sager der er plads, får han spørgsmål om han får et skud på det. Det gør han ikke. 4 holdfejl. 8 sekunder igen. Det er godt lavet. Alley-oop. Morten Salons. Nu skal de passe på her. 4 sekunder, der er plads til veteran Produktjanin. Her rammer ikke. Der er underholdning for alle pengene i den her kamp. Den her kamp har alt, Jacob. 71-70 til Horsens IC. 1 points forspring til gæsterne efter de første 30 minutter. Der ser 10 igen den her kamp. Mulighed for at puste lidt ud her. Topscorer i kampen Joe Harris 20 point for Bakken, og fra Horsens IC, der har det spredt sig lidt over et par spillere. Stadigvæk Antikostic faktisk med flest point. 16 af Snaksen. Fitzpatrick er på 15. Ja, altså, vi så det inbound-spil, Nikolaj Iversen havde til Morten Salers før. Det er bare helt ned til... det er bare helt ned til den mindste centimeter. Og det er både en rigtig god aflevering og rigtig godt timet, og Morten Salers formår at lægge den i, selvom han er presset. Ja, det var lige ved, det var for tidligt, de fik sendt den afslutning afsted. Ja, så veteran kunne lige så godt have lagt den der i. Det har han gjort før. Vi nærmer os efterhånden slutningen på det her rundespil. De her 10 hold, de mødes 3 gange hver i løbet af sæsonen. Det giver 28 kampe. Måske 27 kampe. Og efter den her runde, så har Horsens spillet 21 af dem. Og
Så det skal til at være nu, Horsens, hvis de vil hente Bakken. Så en sejr er altså afgørende. Hvis man kigger lidt på det kommende program for et hold som Horsens, så hedder det Team Fogh Næstved, Siso, Randers og Hørsholm. Så det er rimelig bløde modstandere, hvis de kan komme over den her med en sejr. Ja, så det er kampen. Det er kampen, Horsens skal vinde. Og det er også kampen, hvor man kan sige, vi spiller lidt om favoritværdigheden gående ind til eventuelle finaler. Jeg ved ikke godt, det er langt at snakke om finaler. Der er mange kampe endnu, og der kan nå at ske rigtig mange ting. Men det vil lidt være en drømmefinale for de her to hold. Vi har bare set kampen, hvor den har været indtil videre i dag. Vil vi ikke gerne have 7 af dem? Jeg vil ikke sige nej tak. Hvis du ser på Bakkens kommende program, så er det heller ikke fordi, at man sådan umiddelbart forventer, at de går ud og smider nogle af de kampe. Det er Siso, Wolfpack og Aalborg, der er de næste 3 modstandere. 3 hold, som nogle af dem har der vist kvaliteter, især Wolfpack i den her sæson, men Bakken bør ikke smide nogle af de kampe, hvis de vil i hvert fald være sikre på at snuppe førstepladsen. Nej, altså mod Wolfpack, de virkelig vist gode takter i år, og jeg tager hatten af for det arrangement, der fandt sted her i TV2's sidste tv-kamp her i mandags, som virkelig var en flot ramme. Men det er et hold, der kan gå ind på alle holdene i ligaen, og Bakken med en smal trup efter en hård kamp. Hvem ved? De sidste 10 minutter måske, medmindre vi selvfølgelig får en overtid sat i gang her. Bakken starter med bolden. Nede på 12 sekunder på skud, og Maurice Hager på bolden. Ante Gosbis har vi jo fået ind igen fra Horsens. Han skifter tempo det er godt lavet, Maurice Hager. En af de spillere med allerbedst skudprocenter i hele ligaen. Knap 50% på gulvet, 42% fra trepointslinjen og over 90% fra straffelinjen. Tæt på at ramme den her magiske 50, 40, 90 inden for skudprocenterne. Esben Reinholdt. Det er stærkt taget. Ja, det viser lige, at han også har nogle gode kilo på kroppen der til at... Ja, han formår lige at lave en crossover, som får Monsaler til at gå til siden, og han lige kommer på siden af ham, og så var det afgjort. Gosbis, han har også sin sag for rent defensivt. Her får de taget bolden fra Jonas Sohorte, som hænger lidt. Anton Ellesen, han har ramt en derfra. Iversen sikrer sig rebounden. Carlos Sachs fra hjørnet. Tempoet bliver fastholdt her. Den her gang igen. Esben Reinholdt. Så er han på 8 point. Ja, Ville han råber sine spillere op. De går op ad banen lige nu. Maurice Hager, det er ham, der har taget sagerne i egen hånd lige nu. Han ved lige, hvor han skal kringle sig. Jonas Sohorte, som pinder sin mand inside, så der er en hel bane for ham. Så rigtig god indforståelse blandt de to spillere der. 14 point og 7 assist har han noteret sig for nu. Esben Reinholdt, han føler det lige nu. Langt toer. Også for langt et skud. Iversen med endnu en rebound. Han har været rebound-mesteren for det her Bakkenhold i den her sæson. Offensivt brænder han der skud. Så er der lang vej hjem. Plads til han til Gosbis. Det er godt lavet af Gosbis. Trepointsforspring til Horsens. Ja, nu tjekker de 3 mest toneangivende spillere ind lige om lidt, så det er spændende at se. Skyler Bowling for Horsens. Og for Bakken er det Chris Christoffersen. Han lader et lille snupskud. Joe Harris sidder også klar ude på bænken. 1-pointskamp. 7 minutter igen. Marcus Addison, som ham, der skal føre bolden frem. Det er han også meget godt lavet her. Tæt på Gosbis for den tipdunkede. Ja, Horsens formår virkelig at straffe Bakken ved at komme til kurven. Fejl bliver gået af veteran Produks Charnin. Chris Christoffersen og Joe Harris. Og de, der nu tager vores konkurrencer fra søndags bedste 1919, kan nu gå ind og stemme på kampens hjælpehøjde til MVP. Iversen 2 gange på straffelinjen nu.
Udligning. 77-77. Den hopper lige ud. Og Skylar Bolin tilbage på banen her med det samme foran bolden i hænderne. Og Esben Reinhold er fri. God lille skudfinte. Han vil gerne have haft en fejl der, Esben Reinhold. Det kan godt være, at den var blevet dømt i Kroatien eller Belgien, hvor han har spillet. Jeg synes, at det lignede lidt en fejl, at Kristoffersen. Morris Akker derimod får han fejl. Den mod mod 12 startmålet, anden vej. Der er som sagt åbnet for vores afstemning om at gå over hjemme til Mimi. Vi slutter afstemningen cirka 1 minut efter kampen er slut, og så trækker vi vinder her. Det plejer at være 2 sikre, når Morris Akker han går til straffelinjen. Ja, hvad var det, du sagde? 90% for linjen? 91 for at være nøjagtig. Sikkerheden selv på det første. Faktisk også holdets topscorer med godt 15 point i snit. To for 2 den her gang. Fuldt hus for Morris Akker. Bakken tilbage i front af den her kamp. 79-77. Skylar Bolin med bolden. Det bliver lidt rundt. 9 sekunder tilbage på skuduret. Så tager han en træer. Det er en stor træer, han sender afsted der. Miskommunikation mellem Kristoffersen og Morris Akker. Man skal ikke give ham en sprække. Løs der. Og så er Chris Kristoffersen smør på hænderne. Kan ikke holde fast i den. Så lige pludselig tipper kampen over til Horsens fordel. Jeg synes, at han ligger på vippen. Ny scoring her. Ante Gospic. Horsens plus 4 nu. Morris Akker kan ansvare igen. Tæt på. Fitzpatrick rebounder lige foran Chris Kristoffersen. Er de ved at tage bolden, eller tage kampen lige nu, Niklas? Bakken. Ja, men det virker som om igen, at de er en lille smule trætte. Og så synes jeg bare, at lige siden Skylar han er tjekket ind igen, så har han taget over showet. Det kan godt være, at han har bolden meget, men han formår at komme til kurven og samle forsvaret hver gang han kaster ud til sine skytter. Ja, det er et tydeligt træthedstegn, at man lader point gå mod en på den der måde. Men 6 point fører de nu med Horsens. Klart momentum her, der er også tæt på at stjæle bolden. Marcus Addison for Joe Harris. Ville Tominen vælger at tage Nikolaj Iversen ud. Nej, det bliver Ricardo Sachs i stedet for ham kommer Morten Salerts. Måske også meget godt, hvis man skal have noget energi på banen. Nikolaj Iversen til over til venstre hånden. Så er han på 10 point. Tiltrængte point for Bakken. Marcus Addison. Det er godt forsvar, Morten Salers. Fitzpatrick, en lille skudfinte. Ja, de appellerer for fejl lige nu, Bakken. Ja, men jeg synes ikke, der er noget for nogen af holdene, men... Skylar Bolin vil også have en fejl her. Ja, han har ikke så gode hænder i dag lige nu. Så er der plads. Det er godt spillet det der, hele vejen til Marcus Addison, der så bliver fejl i sidste ende. Jeg tror, det er Joe Harris, der får den der. En fornøjelse at se Skylar Bolin på vej op af gulvet, der hvordan han har blik for sine medspillere. Det var Nikolaj Iversen. Tredje fejl til ham. Ja, begge hold har 2 spillere med 3 fejl. For Horsens er det Vedran Borokinin og Ante Gospic, men for Bakken er det Morris Akker og Nikolaj Iversen. In and out.
fra Marcus Addison her. Han har ikke været på linjen før nu. 0-1. Men til gengæld er der held i sprøjten anden gang. Og Horsens tilbage i front med 5 point. Med 4 minutter igen af den her kamp. Iversen over for Gospits bruger sine kilo og sin fysik. Ja, det gør de begge i virkeligheden. 7 sekunder tilbage på skuduret. Stor opbakning til Horsens-spillerne fra de medrejste fans, der har taget den her tur. Der er godt 50 km nordpå. Joe Harris fortsætter takterne. 22 point er han på nu. Jeg tror, det var vigtigt for ham at få der. Gav ham lidt energi. Stopper også blødning. Han er fri ellers derinde. Gospits. Skal der Bolens aflevering. Der er tænding på lige nu. Skal der fejlen. Ja, det var egentlig en god fejl af Skyler Bolen. Når at få fat i Joe Harris, inden at han bliver sidste mand, og derfor ingen usportslig fejl. Meget intens lige nu. Både på banen og på tilskuerpladserne. Det er nu, hvor det kommer ned til, hvem der ved det mest. Morris Hager, han har vist fine takter her i anden halvleg. Iversen til Chris Christoffersen. Han bliver fejlet af Brian Fitzpatrick. Det var lige ved, han tog afsæt til et ordentligt skrald derinde. Men jeg synes egentlig, Fitzpatrick har gjort det godt rent defensivt i forhold til, hvad han har haft at arbejde med. Ja, bestemt. Chris Christoffersen på linjen, han skød 50% inden i aften, men... og det har han faktisk også gjort i dag, så 10% holder han. Han går til det klassiske Chris Christoffersen med pladestraffe. Ja, jeg ved, du elsker den der, Jakob, så det er den eneste, der stort set, der gør i ligaen i hvert fald, så vidt jeg ved. Jeg ser, om den ikke kommer rent i nu. Nej, der var lidt held med den her gang. Man kan ikke kalde det rent i det, men jeg brugte ikke glæden. Fuldt ud. 1 pointskamp nu, 86-85 til Horsens. Bologna en drive her til kurven. Det er ellers stærkt. Gospits stor rebound, og så får han 2 point. Og så løber han ind i Christoffersen bagefter det. Har man ikke kunne kontrollere indtil Gospits. Han har spillet en fænomenal kamp. 25 point for Gospits. Ja, hvis han ikke havde været fejlproblemer, så har han haft mange dyb træer for Morris Hager. Og her Joe Harris taber simpelthen bolden, da han vil rebounde. 3-pointskamp. Ja, HC har sat Smeinhold på bænken til at tjekke ind igen. Gospits. Der var skridt. Angrebsfejl. Flot forsvar spiller bakken. Og fremsvinger turnover. Ja, han står lige og tripper lidt ude bag 3-pointslinjen efter, han har fået bolden, så skridtkald er blevet misset, men så får han så angrebsfejlen efterfølgende. Ellers så synes jeg faktisk, at dommerne har gjort et rigtig flot arbejde i dag under. Det er altid svært at dømme sådan en kampe som den her, fordi de er så intense, og der sker så meget, og som vi så tidligere, så hurtigt. Men jeg synes virkelig, at formået at kontrollere kampen rigtig godt, og samtidig blevet en rigtig seværdig kamp. Ja, også en stærk dommertrio, de har smidt på i dag. Jonas Bille, Morten Thomsen og Thomas Kørnes. Morten Thomsen, som har været årets dommer de sidste 2 år. Iversen neder lidt efter en aflevering. 10 sekunder tilbage på skuddet, og Joe Harris ud til Nikolaj Iversen for en 3 point. Lige langt nok. Og sender bolden hos Skyler Bolen. Stopper. Ja, det er 3 point, det der. Ja, den er tæt på. Det var meget tæt på. Og efterfølgende fejl til... Er det Morris Hager, der får den? Det vil i så fald... 5. Nej, det vil blive hans 4 fejl. Ja, det er Morris.
Også ved at bemærke, at Horsens er i holdfejl. Så hver gang de fejler, så rører Bakken på linjen. Esben Reinhold her. Det har både været godt at skifte frem her. Der er plads. Der kunne kampen nærmest blive afgjort i hvert fald. Han var helt fri, og afleveringen sad der også, men den gled ud af hans hænder. Skidt turnover for Morten Salert. Smider bolden lige ind i hænderne på en Horsens-spiller. En rigtig dårlig aflevering af Morten Salert. Men nu begynder tiden også at blive en faktor. Der er plads til Skyler Bolin. Når den ikke. Jeg synes godt nok, der er blevet brændt mange frie layups i dag. Ja. Morten Salert. Han har ikke sat en. Nej. Stadigvæk ikke. Lidt et hero-play, synes jeg. Ja, men vi har jo set, altså i første halvdel af sæsonen, Morten Salert skulle nærmest ikke ramme forbi bag træerne. Men det er som om, at det ikke rigtig har været der på det seneste. Bakken fastholder bolden. 1 minut og 21 sekunder igen. Det er tæt på Morten Salers med et stort skud her. Han bliver fejlet. Der var en fejl til Brian Fitzpatrick. Det var hans tredje fejl. Tredje fejl til Brian Fitzpatrick. Rammer begge straffe, Morten Salert. Og så er vi tilbage på en 1-pointskamp med godt et minut igen. Defense change på lægterne. Skyler Bolin til Vedran Bodovčanin for 3 point. Nej, den er skæv. Og Salert med rebound. Der er sat vand over til en meget, meget interessant afslutning. Ja, hvad var det for en aflevering? Morris Hager med et dumt turnover. Jeg synes, 8. turnover for Morris Hager i den her kamp. det er også det. Altså ikke fordi det kun er Morris Hagers skyld, at Bakken Bears de er bagud lige nu. Men vi så det over Euro Challenge. Savnet Andreas Jacobsen er stort i de her situationer, hvor vi kommer ned til kampe, der skal afgøres, og lave de rigtige beslutninger og lave de rigtige kald med bolden. Men ærgerlig possession, men vi har stadig en kamp, hvor Horsens er foran med en. Ja, man kan sige for Horsens vedkommende, der er det jo nærmest givet, hvem der kommer til at spille de sidste par minutter her. Det er stort set starterne, som de vil spille der. Men hvad tror du på Bakken? Der er måske flere større spørgsmålstegn om, end de lukker kampen af med. Jamen, jeg tror, de bliver nødt til at have Maurice derinde lige nu, fordi at, han er den bedste ballhandler, og Horsens de ligger rigtig højt pres, så de har brug for ham derinde alligevel. Og så tror jeg bare, at de muligvis vil gå med de to store, Jonas Oda og Christoffersen, og så have Joe Harris derinde, og så spørgsmålet er, om det er Morten Salers, der kommer til at være derinde, det tror jeg. Husk, hvis du har deltaget i vores konkurrencer, altså sælgernes næste teksten Bakken til dit inde, så kan du deltage i vores afstemning om, at det skal være Bakken Bears MVP. 1 minut efter kampens afslutning trækker vi en vinder, der vinder en præmie fra Bakken Bears merchandise. Og Nico Leversen også derinde, selvfølgelig. Iversen er... Ja, Christoffersen, der bliver på bænken. Iversen er en rebound fra sin 9. dobbelt-dobbelt i den her sæson. Han havde bare én sidste år. Og en af de bedste i ligaen i den her sæson. 50 sekunder. Horsens i bolden foran med 1. Og Horsens uden Anti-Gospich i stedet for Brian Fitzpatrick. Det er netop ham, der får bolden her. Overlader den til Marcus Allison, tæt på at smide den væk. Iversen fejler. Det er måske meget klogt, at Nicolai Iversen der
hvor han er lige ved at blive sat af. Ja, lidt underligt, at han vælger at satse på en possession, fordi Marcus Asen er egentlig ved at miste den, men der er ingen chance for, at Nikolaj Josefsen kunne komme op og nå den, og så bliver nødt til at fejle. Joe Harris er sat på Skylar Bolin. 2 amerikanere over for hinanden, 7 sekunder tilbage på skuduret. Det er et godt forsvarsspil herude til veteran Podovchanin. Han er lige ved at nå det. Bakken på bolden. 20 sekunder igen. Skal vi have en game winner her? Skuduret er sat ud af spil nu. Maurice Hager, skal det være ham, der stopper det hele? Nej, han mister den. Der bliver dømt holdbold. Her, bolden den peger mod bakken. Nej, det er Horsens. Nej, det er Horsens vej. Og så er der ikke andet for bakken at gøre, end at begynde at fejle nu. Nej, og vi vil nok se en muligvis en Kairo Sachs, der kommer ind på banen, for at vi har der er en sikker skytte på banen. Men igen, ærgerligt. Maurice Ager havde egentlig banet sig vej mod kurven, og så tror jeg, han glider og mister bolden. Det er... Ja, vi har rost ham meget i dag, Maurice Ager, men han har haft nogle spil, der har kostet her til sidst. Et dumt turnover i det forrige angreb, og så, og så den her bold smider væk. Han er oppe på hele 9 turnovers alene i den her kamp. Det er lige overkanten. Det er skidt. Ja, Horsens med gode kort på hånden nu til at sikre sig sejren. Ja, Maurice han ligger på mere end 1 turnover per assist i den her kamp, og det er bestemt ikke godt at folk spiller på pointguard-positionen. Spændt på at se, hvad Arne Delis han sender på banen nu, hvilke folk han vil have ind. Må vi gå med de 5 bedste straffeskytter, må man gå ud fra. Eller også vil han bare sætte på at få bolden i hænderne på Skylar Bolin. Det tror jeg netop, det kommer til at handle mest om. Jakob Meller tjekker ind på banen sammen med Kairo Sachs. Det er forsvarsspilleren, der kommer ind nu. Den med de lange arme, der skal forsøge at stjæle bolden. Vi må heller ikke glemme, at der er en god mulighed faktisk for at få en overtidskamp nu. Det er i hvert fald et spil. 11 sekunder igen. Horsens med bolden i hænderne på Skylar Bolin. Over til Marcus Addison. Det er godt flyttet rundt. Og så bliver der fejlet med 6 sekunder igen. Esben Reinholdt. Ny timeout taget den her gang fra Horsens. Men det er et godt spil af Horsens, synes jeg. De får barberet nogle sekunder af klokken. Ja, dejligt fremmøde med udebanefans fra Horsens her. Virkelig formået at bakke deres hold op og vise dem vejen til en muligvis sejr i dag. Ja, det kostede lidt for bakken nu, at nu skal de altså ud og have endnu begå endnu en fejl for at sende Horsens på linjen. Ja, jeg synes slutningen af 3. periode og starten af 4. den var tydelige tegn af, at Bakken Bær-spillerne var lidt trætte. Og DC, de blev ved med at køre højt tempo, som vi har set hele sæsonen, og de er et af de bedste hold i ligaen til at spille det tempo. Ja, opgaven er simpelthen nu for Bakken Bær. De skal fejle så hurtigt som muligt. Gerne inden for maks 2-3 sekunder for at give sig selv en god mulighed. De har en timeout tilbage, som de kan bruge til at få flyttet bolden op. Det er helt ude på banen for at fortælle Skylar Bolin, hvad der skal ske nu. Det her, det er så sandelig kampen om førstepladsen, der bliver spillet om nu. Slutspilskæmning her i Vejlby Riskovhallen. Ja, de får bolden i hænderne på Skylar Bolin, og så bliver der fejlet. Det tog de ikke engang et halvt sekund om. Han prøver selvfølgelig at udnytte situationen til fulde ved at gå op i et trepointsskud. Dog lykkes det ikke helt. Skyder 90% Skylar Bolin for sæsonen, men det er altså noget andet at stå der på det her tidspunkt af en kamp med så meget pres på skuldrene. Nu må vi se, hvad han er lavet af, Skylar Bolin.
sikkerheden selv på det første. Og eller ikke andet end nettet på nummer 2. Han er bare en af de køligste spillere i ligaen, og en af de bedste closer, og det er derfor, hvor han er så vigtig. Nu er han på 19 point. Det er den 20. kamp i den her sæson ud af 21. Han går over 10 point. Nu bliver det spændende. Ja, timeout. Taget af Parken Bears, den sidste af slagsen. Skal du tegne til spillet? Ja, altså mange situationer er man gået til et spil i hjørnet til enten Kaido, fordi han kan stort set skyde over alle. Men man kunne også sagtens forestille sig, at det var svært at få give bolden til ham, og så at det bliver Maurice, der finder en løsning. Men det skal jo være en træer. 6 sekunder. Hvor meget kan de nå at få sat op på det? Man kan nå forholdsvis meget, men OEC vil jo gøre alt for at ødelægge det, så det kommer an på, hvor tæt man får bolden på 3-pointslinjen, hvor hurtigt man gør det. Og så må man bare se, hvad der kommer derudad. Der kan ske så sindssygt mange ting. Der er en spiller, der kan glide og falde, så det bliver en helt anden situation. Ja, det bliver spændende at se, om de kan gøre det, eller om Horsens de løber med sejren. Morten Sahlert, Morris Agger, Joe Harris, Nikolaj Iversen og Kaido Sachs. Alle 5 kan skyde træeren. Og må det ikke også, at de bare liner sig op ude bagved nu. Nikolaj Iversen skal indbounde spillet. Det bliver Kaido Sachs. Og det er præcis det spil, man har set mange gange før. Og Horsens bold. Ja, så tror jeg, det er afgjort. Så kan det næsten ikke gå galt for Horsens IC med kun 2 sekunder igen. Så alle timeouts er taget fra begge hold. Ja, vi mindre bolden bliver stjålet med det samme, så ser det sort ud. Ja, de sætter Jonas så hurtigt ind til at dække op her. Ja, og så fejler de Skyler Bowling, så tror jeg, det er game over for Bakken Bears. Et enkelt straffe af de her to, så kan det ikke gå galt. Folk begynder også at forlade pladserne ude på tribunen nu. Det er lige ved, det er ham, der går hen og vinder kampen nu for Horsens IC Skyler Bowling med et par sikre straffe til sidst. Ja, det undrer jo ikke nogen. Det kan godt være, at det er Antti Gospits, der har været toneangivende for Horsens det meste af kampen, men vi ved godt, hvem der styrer showet for Horsens. Der er kun én, og det er kun Skyler Bowling. Her løber tiden ud. Horsens IC snupper førstepladsen stort set for Bakken Bears med den her sejr på 92-87. Et hæsblæsende topoverhav, som altså ender med en sejr til Horsens IC. Fortjent, eller hvad, Niklas? Det synes jeg. Det var lidt det, jeg troede, der ville ske med, at Bakken ville blive lidt træt, og Horsens bare blev med at køre på. Men første halvleg var jo præg af sindssygt flot spil, sindssygt højt tempo, og virkelig nogle flotte detaljer. Og mens anden halvleg, det var mere hård fight, og der var rigtig meget rod, men det var kommet ned til, hvem der ville mest, og hvem der havde mest energi i slutminutterne. Og jeg synes også lige, at de formåede at holde hovederne kolde og aflevere til de rigtige tidspunkter, mens Bakken Bears lavede nogle turnovers, som blandt andet kostede dem kampen. Og med billederne er meget godt tilfreds. Horsens hold og tilskuerne i baggrunden, så det er tid til at runde af her fra Vejlby Risgaard-hallen. Den er altså med en sejr til Horsens IC på 92-87 på vegne af Niklas Seberg og jeg selv, Jakob Prøntjansen. Så vil jeg gerne sige tak, fordi I kiggede med. Vi ses igen på kanalen. Det er 2 mandskaber,